Til hver af de 6 kompetencer er der det, vi kalder en nøgle. Nøglen forklarer, hvilket niveau du er på i hver af de 6 kompetencer. Den fungerer sådan, at hvis du svarer nej til et spørgsmål, så bliver du på dit niveau, og hvis du kan svare ja, så rykker du videre til næste. Vi vil nu gennemgå hvert niveau i IT og læring med nogle hverdagseksempler, som gør det lettere for dig at forstå. Så det første spørgsmål i nøglen er, har eleverne mulighed for at bruge IT? Hvis de ikke har det, er de på step 1. Det kunne f.eks. være, at elever regner divisionsopgaver ud på et stykke papir. På step 2 bruger elever IT til at gengive informationer og udføre grundlæggende færdigheder, men de skaber ikke ny viden. Det kunne fx være, at du skriver noget af fra internettet og sætter det ind i et dokument, eller at du bruger stavekontrollen på din computer. På step 3 bruger elever IT til at understøtte undervisningen og lære noget nyt, men det kunne de også godt have gjort uden at bruge IT. For eksempel kan elever bruge et regneark til at analysere resultater af et eksperiment, men de kunne også sagtens have lavet analysen i hånden. På step 4 bruger eleverne IT til at understøtte undervisningen og til at lære noget nyt. Her er IT nødvendig for at få ny viden. Det kunne fx være, at eleverne bruger internettet til at finde avisartikler fra forskellige lande om en aktuel hændelse. De undersøger, om der er forskellige perspektiver. De vil ikke have adgang til aviserne uden internettet. På step 5 arbejder elever på det højeste niveau i IT og læring. Her skal elever både bruge IT aktivt, undervisningen skal være understøttet af IT, og de skal lave et IT-produkt, der kan hjælpe andre mennesker. For eksempel kan elever lave en instruktionsvideo til et forsøg i fysik. Herefter uploader eleverne videoen til YouTube, så andre kan bruge den som vejledning.